Husk at like alle mine film ude på YouTube, og jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Og så har han den. Så gør vi lige sådan der. Så får vi lige lidt mere af min pegefinger. Sådan der.